så prøver vi da bare lige igen. Jeg håber, at lyden er fin. Det ser sådan ud. Og ja. Sådan der. Noget kunne tyde på, at det måske var bedre. Jamen altså. Der var du jo. Hej. Skide godt, Rikke. Ej, altså det er da jo alligevel utroligt, at det ikke kan lade sig gøre på en iPad. En iPad, der faktisk er nyere end min telefon. Men tak for det. Det kan det. Det kan sagtens lade sig gøre, kan jeg se her. Nu skal jeg lige følge med, om der kommer nogle spørgsmål herinde. Om der kommer nogle spørgsmål. Og så skruer jeg lige ned for lyden. Sådan der. Yes. Velkommen til, Rikke. Tak. Kun en halv time forsinket. Det beklager jeg meget. Men godt, du er her. Sådan. Så er der styr på det hele. Jeg har glædet mig rigtig meget til at skulle snakke med dig, fordi du har jo været i forløb, eller faktisk er du egentlig vel i teorien stadigvæk i forløb hos mig. Mm. Og jeg kan lige starte med at fortælle, at Rikke er 38 år stadigvæk. Ja. Stadigvæk 38 år. Du har 3 børn. Ja. Du har 3 børn, hvor den yngste er 10. Og du arbejder som pædagogmedhjælper på en specialskole. Ja. Hvor du i øjeblikket er sygemeldt fra. Ja. Godt. Ja, så langt, så godt. Ja. Halvt. Ja, det er rigtigt. Du er lidt i gang igen. Jeg er lidt i gang. Og du var med på min challenge i marts måned i år. Ja. Og jeg kunne egentlig godt tænke mig at starte med at spørge dig, hvor hørte du om mig første gang? Jamen egentlig var jeg havde fundet dig i forhold til, da jeg i 2021 stoppede med at spise gluten. Og så faldt jeg over din side på Facebook, for ligesom at finde nogle opskrifter og sådan noget. Så derinde har jeg hørt om dig første gang. Okay. Ja, og det er jo der, de fleste kender mig fra, kan man sige. Så du er ikke alene. Så kunne jeg egentlig godt tænke mig at vide, hvor var du henne, da vi startede vores forløb? Men der var jeg egentlig et sted, hvor jeg tror, jeg havde ligesom prøvet at prøve at finde mig tilfreds i det, at jeg spiste meget få madvarer. Og havde det egentlig okay, men ikke helt godt nok. Jeg tror egentlig, det jeg sådan faldt for først, fordi jeg hørte dig sige, at det der med, at man har det godt nok, men ikke er, så der er noget, der mangler. Det sidste mangler. Og der tror jeg egentlig, jeg var, og så kan man sige, så manglede jeg jo alt det andet også. Alle de andre madvarer, som jeg ikke fik, men jeg havde lidt slået mig til tåls med, at de der få ting, der spiste, det var okay. Mm. Og hvad var det, du kunne spise? Jeg spiste nok primært kartofler, og så noget hakket svinekød og agurk, tror jeg. Det er sådan min primære mad. Egentlig. Både, så spiste jeg det morgen og aften, og så noget agurk indimellem, tror jeg. Det var sådan min basisvare. Ja, og det er jo sådan rimelig restriktivt, og du har helt ret, man kan leve med meget. Altså, man kan nå helt derhen, hvor man har malet sig selv fuldstændig op i et hjørne, og gøre det for at fungere, fordi man ikke tror, der findes nogen andre muligheder. Præcis. Ja. Det kunne jeg fungere på. Ja, lige nøjagtigt. Og det er jo, altså, jeg har al mulig respekt for dem, der vælger at gøre det og blive det. Det skal man jo helt selv afgøre. Men jeg tænker, at
når man kigger på det udefra, så var det jo ikke bare en lille smule. Altså, så var det jo ikke bare det sidste, som jeg lige ser Nej, det. Så var det nej. jo en hel del. Man bliver jo enormt begrænset, når det er, man kun kan spise 3 forskellige madvarer, ikke? Det er helt vildt. Men man kan også bare, man lærer at leve med meget, ikke? Jo, Mm. man finder sig i det. Man skærer af og skærer af og skærer af, ikke? Jeg tænker, du er jo nok ikke startet med at spise hakket svinekød og agurk. Nej. Du har lige så langsomt skåret fra og skåret fra og Det skåret har jeg. fra hen ad vejen, ikke? Jo. Hvor lang tid har du levet sådan, Rikke? Jamen, så voldsomt har jeg levet siden januar 2022, og jeg ikke har spist mere end det. Der blev jeg mega syg, Ja. hvor jeg var så dårlig. Jeg kunne ikke holde, det var næsten lige meget, hvad jeg spiste af madvarer, så kunne jeg ikke holde det i mig. Så kom det enten ud den ene vej eller den anden vej. Jeg tabte jo rimelig hurtigt 20 kilo. Så der skulle jo ske et eller andet. Og så tror jeg egentlig, det første, jeg sådan kunne få i mig, det var kartofler. Så blev det ligesom basisvaren, og så har jeg både måttet skille af og tage lidt på, ikke? For ligesom at få noget protein og sådan noget også. Har du så på vejen, har du så valgt at spise noget andet, og ligesom velvidende, at du vil få en regning? Ja, det har jeg. Det har jeg prøvet nogle gange, men det er også nogle gange, så bliver regningen også bare lidt for stor, ikke? Og så tager man det igen. Ja. Hvordan har det påvirket dit sociale liv? Jamen, det har jo påvirket det meget. Jeg har jo ikke taget ud at spise, som jeg plejede at gøre. Jeg har jo heller ikke kunnet drikke alkohol, så det har jo også sætter lidt en dæmper, når man så mødes med dem, man plejer, og føler sig som den der ikke rigtig kan deltage på samme vilkår, som de andre kan. Nej. Så kan man sige, så kan man jo prøve at være glad og hænge i, men det er jo ikke det samme. Nej. Man bliver lidt hægtet af. Fuldstændig. Ja. Og hvordan i forhold til familien? Hvad har det betydet i forhold til familien? På nogle punkter har det betydet meget. Det har betydet, at man ikke, vi tager jo ikke ud og spiser, som man har gjort førhen, eller lige de der spontane, om skal vi ikke køre et eller andet sted hen, eller så har jeg jo skulle forberede mig og have noget mad klar. Det er jo også blevet sådan en hel ting, at jeg har sådan en fryser fyldt med det, jeg kan tåle, så jeg lige kan tage det med, og det er jo åndssvagt. Men det har jo lagt en dæmper på noget af alt det spontane og alt det, man plejer at gøre. Ja. Helt klart. Vi havde den første snak i slutningen af marts måned i år. Og du startede forløb hos mig den 5. april. Jeg har lige været inde og kigge i papirerne. Okay, nej, det er faktisk, at du er hurtigløberen. Faktisk. Ja, det må jeg sige. Ja, jeg har haft en kvinde igennem, som gjorde det på 4 måneder. Ud af de 6, der er til rådighed. Og du har været i gang under 3 måneder. Ja. Så det er jo ret vildt, men det kommer vi lige til. For jeg kan godt tænke mig at høre, hvad var det, der fik dig til at købe et forløb hos mig? Jamen, det var nok, jeg tror faktisk, var det umiddelbart. Men lige pludselig så kom der jo det der op, at du, jeg ved ikke, hvornår du har skrevet det, at du lukkede ned for din glutenfri side og startede op i noget andet. Det du selv havde oplevet, og jeg kunne se, at mange af de madvarer, du havde reageret på, var de samme, som jeg reagerede på, og tænkte, det var da spændende. Hvad er nu det for noget? Og så var det jo, jeg var med på din challenge der, og jeg kunne jo mærke med det samme, og jeg tænkte, det er jo bare mig. Det er jo fuldstændig, altså alt det du beskrev, jeg kunne mærke det nærmest i kroppen, når du sagde det. Så jeg kunne mærke, at det var den her vej, jeg skulle gå. Jeg kunne mærke, at det var det. Jeg ved ikke, hvad det var. Jeg kunne bare mærke det. Altså, det var det rigtige, og fik sådan en aha-oplevelse af, at der var den. Jeg har jo søgt lidt, og jeg har jo
udbredt inden for hospitalsvæsenet i alle ledere af kroppen. De har jo været, og lægerne har jo været lige så bekymrede som jeg. Jeg har jo haft alle mulige 3-4 cancerdiagnoser på grund af alt det her i 2022, selvom det rækker længere tilbage. Jeg kan også se, nu sad jeg og kiggede i dag i mine gamle journaler, at det går mange år tilbage. Jeg har både de her anfald, som jeg fik, men også bare, jeg kan genkende symptomerne på mange af de ting, jeg ligesom har været afsted med. Og har jo opsøgt, og har ikke fundet sådan det store hos lægerne, og har opsøgt alle mulige alternative behandling også. Men uden den, altså jeg har ikke haft så god effekt af det. Så jeg manglede at finde ud af, hvad pokker er det, der gør alt det her, ikke? Men det kunne jeg ligesom mærke, da jeg var på din challenge. Jeg vidste, at det var det. Altså, det kunne jeg bare fornemme. Så selvom at du har brugt sygehusvæsenet flittigt, det har jeg. Så er der ikke nogen, der har spurgt ind til, hvordan har du det, Rikke? Nej, der er ikke. Hvordan går det lige med det hele? Jeg egentlig også, at jeg var ret tilfreds med, faktisk. Fordi jeg kunne også godt mærke, at det ikke på den måde var mentalt. Så jeg tror, jeg havde gået amok, hvis der var nogen, der havde sagt, tror du ikke, det er psykisk? Det er der nogle af min bekendtskabskreds, der har sagt, og det er jeg blevet lidt stødt over. Det har jeg jo ikke følt. Jeg har jo følt, at jeg egentlig på et mentale bane havde det godt og var med. Men at det var fysisk, så det har jo været en eller anden kombination. Men nej, der er ikke en eneste, der har sat spørgsmålstegn, når jeg har været virkelig mange steder. Ja, du har været rigtig hårdt ramt. Det må man sige. Vi har på de 3 måneder her, der har vi haft 5 sessioner, eller 4,5, fordi den sidste vi havde her for nylig, det var bare sådan en, jamen det går meget godt, okay, tak for det, videre. Så i teorien 4 sessioner, og mit forløb er jo, det er jo sat til 6 måneder, hvor man får 8 sessioner på de 6 måneder der. Og du er jo rigtig godt på vej nu, kan man sige, og vores samarbejde, det stopper ikke bare sådan her, fordi det kan godt være, der kommer nogle bump. Nu skal du til at lære den nye måde ligesom at agere på. Og det kan godt være, der kommer nogle bump sådan inden for de næste par måneder, og der står jeg selvfølgelig også til rådighed. Det har vi jo en stående aftale om. Så jeg slipper dig ikke bare sådan lige. Jeg kunne egentlig godt tænke mig at vide, fordi jeg kan sådan høre, der er flere, der siger, at jeg fatter ikke helt, hvad der er sket. Men noget er der sket. Så hvad har du ligesom, hvad oplever du? Hvordan er det at være i terapi? Jamen, det er jo godt. Jeg har nok været glad for, tror jeg, at egentlig først tænkte jeg, at terapi er jo noget, hvor man sidder over for hinanden i samme rum. Og jeg er som menneske nok meget introvert, så det havde jeg også lidt angst på. Og jeg troede i starten faktisk, du var for Birkerød, det var det, jeg ligesom kunne. Der tror jeg, du har boet en gang eller sådan noget. Det har jeg nemlig. Så tænker jeg, så det er nok fint, så kan man have lidt online, og så må jeg jo se, hvordan det går. Og fandt så ud af, at du var fra Jylland. Og så er det jo ikke sådan, at man lige mødes. Så for mig har det fungeret rigtig godt med, at man ikke skulle sidde face to face, tror jeg, på den måde. Så tror jeg har kunne være mere i det, egentlig. Men ellers har det jo været godt. Og det er jo rigtig sundt at kunne komme ind og arbejde lidt med sig selv, fordi det må man sige, at jeg er blevet skubbet ud i. Jeg tror faktisk, det er jo allerede startet på din challenge, ikke? At man er startet op med at ske noget der. Ja, der er lige et par opgaver, som er lidt øjenåbne. Ja, det vil man sige. Åbnende. Ja.
Ja. Jeg husker en af vores sessioner, det var faktisk ikke i forhold til det her med fordøjelsen, det var i forhold til en forestående operation, Ja. hvor vi lige var inde og arbejde med det her med at være i fuld narkose og skulle skæres i og alt sådan noget. Så den session kan vi jo i virkeligheden også pille fra. Så vi har tryllet, vi har lavet magi på super, super kort tid, og det er jo rigtig, rigtig fedt at se. Så fedt at se der blomstre. Der kan man sige, så er der alle bonustingene, som jeg har fundet ud af. Det der har jeg egentlig først fået øjnene op for, efter vi begyndte at tale sammen, at jeg nok har haft en del angst for en masse ting. Jeg har jo godt vidst, at nogle ting, jeg kan ikke lide at flyve, og sådan nogle ting, det vidste jeg jo godt, jeg havde, men der har ligget en hel masse bagom også. For eksempel i forhold til at skulle i fuld narkose, og ja, mange andre ting egentlig. Og det har jo også sluppet som en sky fra en skyfri himmel, eller hvad man siger. Altså det er jo, ja. Ikke at jeg ikke kan mærke noget nu, men det er jo bare slet ikke på samme måde. Nej. Jeg har også altid været bange for tordenvejr. Nu var det mega tordenvejr forleden dag, og jeg er fuldstændig ligeglad. Jeg kunne ikke ramme mindre, og det er jo helt vanvittigt. Det er sådan lidt, og det kan jeg godt følge andre i, det der med det. Jeg kan godt forstå, jeg er ikke sådan, nå puff, nu det virker magisk og alt muligt andet, fordi der er jo noget, det er jo ikke bare magisk, det er jo meget videnskabspræget egentlig, og også er meget logisk. Det går det hen og bliver, fordi når man, altså det er jo nervesystemet, vi arbejder med, og det er jo det, der er så interessant, når nervesystemet, når din krybdyrhjerne, den er på overarbejde hele tiden, det vil sige, at man går og er bange i virkeligheden hele tiden, så kan det påvirke alle områder af ens liv. Og så lærer man bare at navigere i det, men når man får ro på nervesystemet, så er det jo netop præcis også på alle områder af ens liv, det påvirker. Det handler om at komme ind og finde den underliggende strategi, eller det underliggende traume, og så simpelthen få kigget på det og få forløst det. Ja. Og der har vi virkelig ramt plet. Nu er det jo ikke en konkurrence om at komme hurtigst igennem et forløb. Det handler jo om at komme ind og finde det, der ligesom er kernen. Men i vores tilfælde, der har det bare været super, super nemt. Altså, og du har været mega tillidsfuld og åben, og bare, altså, jeg har jo kunnet mærke på dig fra starten af, du var lige lidt tilbageholdende den første session, men ellers har jeg kunnet mærke på dig, at du har lagt fuld tillid over, og det er en af nøglerne til at komme lynhurtigt i mål. Ja. Jeg har også følt, at jeg kunne gøre det jo. Altså, jeg er meget introvert, så det er ikke alle, jeg bare kaster mig til, så du har jo et eller andet, der gør, at jeg har kunne gøre det. Ja. Men man kan sige, at det mest skræmmende, tror jeg egentlig er, at eller mest øjneåbner-agtigt, at hvor nemt det har været, altså hvor meget jeg har lidt i forhold til, at det gør jeg ikke mere, hvor hurtigt jeg har kunne komme ud af det. Så på den måde er det jo virkelig en mirakelkur, ikke? Altså, det er den største gave at være vidne til. Ja. Det er det virkelig. Det er også. Ja. Så tak for det. Ja, det er mig, der siger tak. Så kan jeg bliver også nødt til lige at sige, fordi den er meget vigtig, at jeg jo ellers normalt også bakser helt vildt meget med allergi, og jo ikke har taget en eneste pille, siden vi har talt sammen. Altså, det synes jeg også bare, jeg har hund og kat også, og har jo været på piller hver dag i 6 år. Så det synes jeg er vigtigt også at få med. Det synes jeg også er vildt. Jamen, det leder mig til mit næste spørgsmål, og det er jo så 100.000 kroner spørgsmålet. Hvordan har du det i dag? Jamen, jeg har det jo rigtig godt. Jeg spiser og drikker, og det passer mig. Og har ikke haft et eneste. Jeg kan godt mærke nogle gange, at jeg kæmper lidt, hvis jeg spiser for meget chili eller et eller andet, eller hvis jeg lige men ikke noget, der gør hverken ondt eller er ubehageligt. Jeg er meget mere glad. Ægte glad. For jeg synes jo også, jeg var glad før, men man kan blive mere glad, åbenbart. Så spiser jeg pandekager 3 dage i træk, fordi jeg kan, eller noget andet. Det gør jeg også. Så det
er stadigvæk lidt lurens på, at jeg har jo lidt stadigvæk den der, normalt fik jeg anfald inden for 20 minutter, så jeg kigger jo stadigvæk på uret. Jeg tænker, kan jeg vide, om der kommer noget, når jeg prøver noget nyt, men der er bare ikke noget overhovedet. Og heller ikke dagene efter. Så ja, intet at spore. Ja, og så er der jo det her med at være kommet i kontakt med sine følelser i den grad, ikke? Hvor du jo har haft en lang periode, hvor du slet ikke har kunnet græde, for eksempel. Mm. Og det er jo også... Det er jo også noget nyt, at du kunne mærke, og jeg kan egentlig... Jeg kan godt lide det, og det kunne jeg jo ikke før. Jeg har heller aldrig nogensinde, det er jo også sjovt og mærkeligt, om det så er et coincidence, eller det er noget med det her at gøre, men jeg har heller aldrig kunne lide at blive nusset på min krop, altså det der taktile. Det kan jeg faktisk godt nu, som første gang i hele mit liv nogensinde. Og det tænker jeg da også, det må da være også noget med det at gøre. Alle sanserne bliver påvirket af nervesystemet. Både synet og hørelsen. Ja. Så det er jo helt fra, at det ikke i mig som at tale om følelser, eller kunne føle følelser, eller det at blive sådan nusset, har vendt sig til noget, jeg synes er rart. Jeg absolut ikke synes var rart før. Ja. Og det er, altså når man er i stress, når man har de her uforløste traumer, så er man alert, så er man på vagt hele tiden. Det vil sige, at ens sanser, de er overaktiveret. Det vil sige, synet er overaktiveret, hørelsen er overaktiveret, smagsløg, lugtesansen og huden kan også. Det er ikke altid, det er sådan. Og der kan være nogle sanser, der er mere aktive end andre, når man er i den tilstand. Men det er helt normalt, at man bliver bare, altså alle indtryk udefra, de bliver fordoblet eller tidoblet, fordi at man kører i stress mode. Ja. Så fedt. Der er rigtig mange bonusser. Ja. Det går en god sommer i møde. Ja, det tænker jeg. En god fremtid i det hele taget. Ja. Der er noget med, at I skal på ferie nu her. Ja. Det skal jeg næste uge. Ja. Skal du have madpakke med? Nej, det skal jeg absolut ikke. Jeg tænker, jeg har jo altid lige sådan lidt jeg skal sørge for, at jeg kan købe det et sted, hvis det er. Så jeg ved det, men jeg skal ikke have noget med. Jeg har ikke, altså jeg har heller ikke, lige i starten synes jeg, det var lidt angstprovokerende at skulle prøve det, men det har jeg ikke mere overhovedet. Nu spiser jeg det med velbehag, og jeg nyder det. Og så, hvis der kommer noget symptomer, så må de jo komme. Yeah. Jeg er ikke nervøs for det overhovedet. Nej, stærkt, Rikke. Skide godt. Har du godt råd til de kvinder, der kæmper med fordøjelsen? Jeg synes jo, det kan tage et forløb hos dig. Og lade være med at gå og vente. Når jeg sådan kigger tilbage, og så sad og kiggede i min journal, og jeg har nemlig også haft rigtig meget bøvl med mine øjne i perioder og alt muligt. Jeg har haft alt muligt med hele kroppen faktisk. Og jeg kan jo sagtens relatere det meget tilbage til, at det har været de samme følelser, som jeg har haft nu her. Så det har jo gået mange år tilbage. Der er ingen tvivl om alt det her. Og man finder sig i mange ting, og mange af de gange, for eksempel når jeg tænker tilbage til fødselsdage og sådan noget, hvor man sådan både har fået noget kage og noget chokolade og noget vin, så dagen efter var jeg super dårlig, og har været det i mange år, hvor min mand sådan altid, du har også arbejdet hårdt, og nu har du også gjort rent, du har lavet mad, og du har altså hele tiden undskyldt det med, det er nok også fordi, jeg har også været lidt stresset, eller jeg har også haft lidt travlt, eller sådan noget, så er det ligesom det, der har været skyld i, at man har haft det skidt, eller har haft diarré, eller fordi det kan altid også undskyldes med det. Det har jeg gjort i mange år, eller vi har gjort det i mange år. Og hvor det viser sig, at der er ingen tvivl om, at det har jo været det samme, det har jo været det her, og det har jo været nervesystemet. Så kom i gang med at arbejde med det, og ikke at være bange og nervøs for, hvad der sker. Og det er godt, og det kan blive godt. Jeg kan sige, i 2022, der var jeg der troede jeg nærmest, at jeg var ved at dø. Det var sådan, jeg havde det. Min krop, den var så syg, så jeg ikke vidste, om jeg ville overleve, hverken når jeg fik anfald eller nærmest. Altså, jeg kunne ingenting.
Nej, og det er jo selvforstærkende helt vildt. Så begynder man jo at blive bange for at få det, ikke? Og så bliver man Jo, det, og så bliver man kan man mere... Altså, sige. det er jo virkelig... Jeg var jo støttet også op, ikke om jeg var ved at dø, men om at det var noget alvorligt, ikke? Så jeg har jo... det tyder også bare på, at mine symptomer har været virkelig skidt. Jeg har været virkelig skidt. Og hvis man ser dengang, og det er jo kun 1,5 år siden, og så til nu, det fatter man slet ikke. Det er slet ikke til at forstå. Nej. Men det er sådan, det er. Ja, det er sådan, det er, og tillykke med det. Og min dør, den er åben, hvis du støder på noget igen, Rikke. Tak for det. Velbekomme. Nu har jeg lige spurgt dig i forvejen, om det var okay, hvis der er nogen af seerne og nogle af medlemmerne i gruppen herinde, der har lyst til at tale med dig om det forløb, du har været igennem. Så er de velkommen til at række ud til dig på Messenger. Det er det i hvert fald. Ja. Så der er ingen spørgsmål, der er for små eller for store, for den sags skyld. Super. Det er hermed givet videre. Tusind tak, fordi du ville være med, Rikke. Ja, tak for det. Jeg håber, at du får en vidunderlig sommer. Så blive rask, ja. Ja, lige præcis. Jeg håber, du får den fedeste sommer med alt, hvad du har behov for. Og i lige måde. Tak skal du have. Og tak for nu. Hej. Hej.